Nogle gange kommer der så store mængder regn, at vandet ikke kan nå at løbe væk. Især ikke i byområderne, og så bliver der oversvømmelse. I Vandensbæk har vi forskellige regnvandsbassiner, som optager vandet, så vi ikke bliver oversvømmet. Ved store regnmængder fungerer Vandensbæk Sø og Tueholm Sø også som oversvømmelsesværn, så ledes vandet ned i søen. Regner det mere, end søerne kan holde, ledes vandet videre ned i Vandensbæk Mose og Tranekilde Mose, som så bliver oversvømmet.